snakker om Jannas folk. Vi snakker om folk, som faktisk allerede var lovet Jannah, mens de levede. De 10, der var blevet lovet Jannah, jeg vil tale om en iblandt dem. Nogle af de mest kendte var Abu Bakr as-Siddiq, Umar ibn Khattab, det var Uthman ibn Affan, det var Ali ibn Abi Talib. Må Allah subhanahu wa ta'ala være tilfreds med dem alle. Iblandt dem, så var der en anden sahabi, som også var blevet lovet Jannah. Han var ganske ung i virkeligheden. Og da profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam fandt ud af, at den her person ønsker at blive muslim, Rasulullah, han blev rigtig glad. Han blev rigtig glad at se en ung mand træde ind. Vi snakker om en, som faktisk var i familie med Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Vi snakker om Sa'd ibn Abi Waqqas. Virkelig en, man skal læse for at blive inspireret, så skal I læse omkring Sa'd radiallahu anhus liv. Exceptionel person. En smuk person. En person, man bliver meget, meget inspireret af at læse om. En person, som i virkeligheden var meget, meget ung, da han kom til islam. 16, 17, 18 år deromkring. Men han var ganske ung. Og han kom faktisk til islam gennem Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu. Abu Bakr as-Siddiq kom hen til Sa'd ibn Abi Waqqas og sagde til ham, Sa'd, der er kommet en profet. Han er faktisk i familie med dig. Sa'd var fra profeten Sa'ds mors familie. Og han siger til Sa'd, kom til islam, det går ud på det og det og det. Allah subhanahu wa ta'ala, han vejleder den, Allah subhanahu wa ta'ala ønsker at vejlede. Så Allah subhanahu wa ta'ala vejledte Sa'd, og Abu Bakr as-Siddiq tog ham i hånden og gik hen til Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa'd ibn Abi Waqqas, han viser over for Rasulullah, og Rasulullah, han blev meget glad. Han elskede ham i forvejen i virkeligheden. Det var familie. Han kendte ham. Men der var ikke noget tvang. Fordi du er familie, så skal du være sådan og sådan. Det var frivilligt det hele. Fordi dem, der ville det, de ville det med deres hjerte. Og Sa'd ibn Abi Waqqas var faktisk, man siger, en af de første, der blev muslimer efter Abu Bakr as-Siddiq. Vi kender Khadija radiyallahu anha, vi kender Ali ibn Abi Talib, og Sa'd ibn Abi Waqqas var en af dem. Så han tog islam til sig, og han begyndte derefter at udvikle sig. Hans forhold til hans mor var meget kendt i Mekka. Hans forhold til hans mor var meget kendt i Mekka. Folk plejede at nævne Sa'd og hans mor og den kærlighed, de havde. Så de var meget tæt. De havde et meget tæt bånd. De elskede hinanden. Og han respekterede hende. Han så op til hende. Han var ung. Og han var en af dem, som de nærmest kaldte løven. Fordi han var meget stærk i virkeligheden. Og meget klog. Og en, der respekterede sin mor rigtig meget. Så Sa'd, han bliver muslim, og hans mor siger til ham, hun kalder på ham. Hun siger til ham, Sa'd, jeg har hørt, at du er blevet muslim, og jeg kan ikke lide det, jeg hører. Du skal forlade den her din, ellers så vil jeg ikke spise, og jeg vil ikke drikke. Og alle omkring dig i den her by vil sige, Sa'd har dræbt sin mor. Det er blackmail på høj plan. I ved, wallahi, mødres tårer, de rammer hjertet. Det er på godt, og det er nogle gange på ondt. Hvis sin mor, hun bliver ked af det. Og du har et hjerte, som elsker mor. Nu snakker vi ikke om de hjerter, der er totalt korrupte og ødelagt. Må Allah, yani, beskytte os fra de hjerter, som er korrupte over for vores mors råd. Men her har du Sa'd. Og mor siger, jeg vil ikke spise, jeg vil ikke drikke, før du forlader den her din. Så der gik en dag, og hun spiser ikke, og hun drikker ikke. Hun boykotter ham. Der går 2 dage, hun spiser ikke og drikker ikke. Og Sa'd, han som en god, ung mand han er, han kommer ind til sin mor og siger, spis mor. Der er ingen grund til at gøre det her. Spis. Han kommer med til hende, han behandler hende godt. 3. dag, der begynder det at gå rigtig galt for hende. Han ikke kan spise og drikke i 3 dage, det er ikke for sjovt. De fleste af os, vi kan lige klare en ramadan-dag, så tænker vi, nu skal der spises.
Men her er hans mor, som ikke har spist. Og han, den her søn, kan se sin mor lide under sult og tørst. Og han er påvirket. Og han ser sin mor have det på den måde. Men subhanallah, så viser det os Sa'ads iman, som ung han var. Han går hen og siger til sin mor, han siger, min kære mor, wallahi, du har en enkelt sjæl, du vil ofre, for at jeg skal forlade din. Wallahi, havde du 100 sjæl, så ville jeg ikke forlade den her din. Hvis du havde dræbt dig 100 gange, så havde jeg ikke forladt den her din. Så spis, kære mor, hvis du vil spise. Og hvis ikke du vil spise, så lad være med at spise. I virkeligheden, så var det et wake-up call fra moren, der tænkte, bluffen gik ikke. Han faldt ikke for det. Fordi hans iman var exceptionel. Og meget, meget høj. Han lod sig ikke blive forført af det. Men det her, det er også visdom for os. Hvordan skal vi behandle vores forældre, der tvinger os til at gøre noget, som går imod din? Og når de tvinger os til at gøre noget, som ikke har noget med din at gøre, men bare generelt dagligdags ting. Fordi der er mange, der vil tænke, yes, Sa'ad han gik imod sin mor, nu kan jeg også gå imod min mor. Det er ikke noget problem. Jeg må ikke blive gift med ham der, jeg må ikke blive gift med hende der. Perfekt. Jeg har en hadith, der siger, du skal sige til din mor, mor, du har 100 sjæl, hvis du dør 100 gange, jeg vil bare giftes. Vi er ikke derude. Wallahi, det er rigtig vigtigt at forstå det her. Og det er også derfor, at den her fortælling fra Sa'ad, den er meget vigtig, at I forstår, før I begynder at spille fandango derhjemme over for jeres forældre. Pas på med det her.